Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i science fiction dramaet Ad Astra fra 2019. It's crazy out there. There's fires everywhere and plane crashes. They're calling it the Surge. Major, we have some highly classified information. What can you tell us about the Lima Project? Its objective was to search for advanced extraterrestrial life. The ship disappeared approximately 16 years into the mission. And the commander was? He was my father, sir. This might come as quite a shock to you. Your father was experimenting with a highly classified material that could threaten our entire solar system. All life would be destroyed. We're counting on you to find out what's happening out there. Brad Pitt i en 100 millioner dollar dyr Hollywood science fiction film. Ja tak, sign me up. Lille Dave er klar på forreste række, når den her film har premiere, fordi jeg elsker sådan noget shit her. Og rent faktisk har jeg formået at holde mig selv fuldstændig spoilerfri på den her Ad Astra, inden jeg så filmen. Så jeg vil forsøge at holde den trend kørende i anmeldelsen, så godt jeg nu kan i hvert fald. Med det forbehold, at vi jo skal snakke om filmen. Men sådan det. Lad os lige hive fat i historien her i Ad Astra først. Setupet er sådan set meget simpelt. Brad Pitt, han spiller Major Roy McBride, som er en superskarp astronaut. Men han er ikke just det, man vil kalde en people person. Han er en iskold skid, og han er en enspænd, og han er asocial, og han er stille og sådan noget. Og fidusen med Roy er, at hans far forsvandt for 16 år siden på en mission til Neptun. Målet for den her mission var at finde intelligent liv i rummet, altså andet end på jorden. Og Project Lima hed det her, den her mission. Og man mistede altså kontakten med astronauterne, og de er jo så forgået, det er 16 år siden, men faren bliver så betragtet som en stor helt, fordi han tapper toget i verdensrummet for at prøve at finde andet liv. Men for Roy, der er faren jo også bare ham, der skred fra det hele og aldrig kom tilbage. Så han er både en stor figur i hans liv, og så stor frustration i hans liv. Og så kommer vi til situationen i filmen her. Fidusen er, at der er gået et eller andet galt ud i rummet, så jorden bliver ramt af en kæmpe bølge af en eller anden form for energi. Den slags, der sådan ødelægger udstyr og skaber ravage overalt og får fly til at falde ned og al teknologi eksploderer. Den der slags virkelig, virkelig slemme ting. Den der bølge kalder man The Surge. Og fidusen er, at den skal der altså ikke komme særlig mange flere af, før menneskeheden kommer i virkelig store problemer. For det er altså alt, der bliver spoleret af den der bølge af energi. Og Spacecom, der ligesom står for rumfarten i den her verden her, mistænker, at den her energibølge har noget at gøre med Neptun-missionen. Et eller andet teknologi, der blev brugt i den mission, er muligvis gået galt og hænger der i luften omkring Neptun og skaber ravage. Så fidusen er, at de vil gerne have Roy undersøger den her sag og kaster sig ud i en farlig mission for at finde ud af, hvad der sker. Jeg skal ikke sige så meget her for at undgå spoilers og sådan noget, men jeg vil bare konstatere, at naturligvis så bliver Major Roy McBride sendt ud på en meget farlig mission, og hele menneskehedens tilstedeværelse er på spil, og det er altså meget farligt, og det er ligesom det, som Ad Astra handler om. Og filmen her er instrueret af James Gray. Det var ham, der lavede The Yards og We Own the Night. Så lavede han også Two Lovers og The Immigrant, som ingen vil så, og The Lost City of C, eller Z, som der vist heller ikke var nogen, der så. Så det er det. Nu får han altså lov til, der er formodentlig lidt flere folk, der ser den her film. Ikke mindst takket være Brad Pitt i hovedrollen, som jo altså spiller Major Roy McBride. Og han er jo også hot i øjeblikket i Once Upon a Time in Hollywood. Vi har haft ham i kassen før, både i War Machine, Netflix-filmen og The Big Short. Og ja, han behøver ikke nogen yderligere introduktion. Vi har jo elsket ham højt meget længe, den kære Brad Pitt.
Det er Tommy Lee Jones, der spiller Roy McBrides far, og ham har vi også haft i kassen før i Criminal og The Family. Og i sidste par år har han jo også lavet sådan noget Lincoln og Jason Bourne. Han arbejder stadig jævnligt og dukker tit op i sådan små roller i større film. Derudover har vi en del kendte navne på rollelisten, men det er ikke alle, der er med i særlig store roller. Ruth Negga spiller en person, som, ja, man skal sige så lidt om nogle af de her karakterer som muligt. En person, som Brad Pitt støder på undervejs. Det er hende, vi kender fra sådan en film som Loving. Og så spiller hun også en lille rolle i World War C, som Brad Pitt jo også er med i, som jeg elsker overalt på jorden. Men sådan er det. Derudover dukker Donna Sutherland op i en lille rolle. John Finn, som man vil genkende fra 1000 film. John Ortiz. Liv Tyler spiller Brad Pitts kæreste i filmen, eller kone, ekskone. Men hun er nærmest kun med i sådan små flashbacks og på videoscreens og sådan noget. Og der dukker også andre bizarre folk op, som jeg synes, jeg lige, nogle af dem mente, jeg kunne genkende. Andre har, nu har jeg ikke noget at slå dem alle sammen op. Men bare tage sådan noget som, at Natasha Lyonne, hun dukker op i sin lille rolle, som er fuldstændig intetsigende. Ja, lidt spøjst. Castingen her skal jeg ikke helt kunne gennemskue. Men sådan er det, fordi det er også lige meget det hele, fordi det er jo Brad Pitt, vi er her for alle sammen. Det, lad os bare indrømme det. Men det er i hvert fald rollelisten her i Ad Astra. I remain fully committed to the lawful completion of the mission. If necessary, I will destroy the project in its entirety. The Earth put its hopes in him. And now, it's fate. It's on me. We have a job to do. Are you ready? I'm ready. Søgen efter liv i rummet. En farlig mission. Sidste håb for menneskeheden. Alt sammen lyder jo godt. Det er sådan noget, jeg elsker i film jo. Specielt i science fiction film, og jeg siger det hver gang, vi får for lidt science fiction film. Når vi får science fiction film, så er det fedt, hvis de kaster sig over sådan nogle emner der. Det virkede på mig umiddelbart som om, inden jeg gik ind til filmen, og jeg vil lige endnu gang nævne, at jeg har ikke set sådan rigtig særlig meget for den, men det virkede på mig som om, at Ad Astra ville lægge sig lidt op af sådan Interstellar-stilen, sådan en klog science fiction film, gennemtænkt science fiction film for quote-unquote voksne. Og jeg elsker Interstellar overalt på jorden også, så det er jo fint nok. Men jeg vil altså også blankt indrømme, at Astra skulle vise sig at være sådan mere op af Armageddon eller sådan noget, så er jeg også med på den, fordi den elsker jeg også. det behøver ikke at være klogt alt sammen. Jeg er frisk på det hele, bare vi kommer ud i rummet. Men det bliver dog hurtigt tydeligt, at denne her film, Ad Astra, ikke har tænkt sig at være hverken en Chris Nolan-film eller en Michael Bay-film. Og det var måske lidt forudsigeligt, det kunne vi måske godt regne ud, når alt kommer til alt, men det mere overraskende er, hvor langt Ad Astra er fra at føles som en Hollywood-film i det hele taget. Det her, det er en stille, afdæmpet, mørk film. Der løber sådan en rød tråd igennem den her film, og det er en sådan mediterende voice-over agtig stemme fra Brad Pitt, og vi bliver sådan guidet gennem historien og hans tanker af den her voice over hele tiden. Nogle gange føles det som sådan lidt en dagbog stemme, vi hører, andre gange føles det som om det er sådan en confession, andre gange føles det som om han sidder i terapi eller sådan noget. Og den her stemme guider os igennem historien i hele filmen. Roy tænker over sit liv og sit forhold til andre mennesker og sit job, og specielt faren tænker han jo naturligvis over. Og så taler han ofte direkte til de personer, han tænker på. Altså sådan noget, hvad ville du dengang, du gjorde det og det, siger han for eksempel til faren. Så det er den der stemme, der hele tiden kører i ørerne på os, når vi ser den her film. Og øjeblikkeligt så tænker jeg, at der er et eller andet bekendt ved den her stemme. Der er et eller andet bekendt med måden, der snakkes på her. Og pludselig sådan halvvejs igennem filmen gik det op for mig, hvad det er, det her lyder som om. Den her voiceover i Ad Astra. Og jeg har desværre ikke et klip fra selve filmen med voiceoveren, men jeg har den The Next Best
thing, det er, hvad den her voiceover lyder som. Prøv at høre her. It's not a journey. Every journey ends, but we go on. The world turns and we turn with it. Plans disappear. Dreams take over. But wherever I go, there you are. My luck, my fate, my fortune. Chanel number 5. Inevitable. Ja, yeah. Chanel-reklame, sådan der. Tro mig, tro mig. Chanel-reklamen her og voiceoveren i Ad Astra er identiske. Altså man kunne lave en ny filmquiz ud af det og spille et klip, og så skal spørgsmålet, er det fra Ad Astra eller er det fra Chanel-reklame? Seriously, han har jo lavet en hel serie af de reklamer, Brad Pitt. Egentlig, eller lige, når jeg lige har grinet færdig her, så passer den her voiceover jo meget, meget godt til filmens stil og stemning. Den er det her mere meditative, mere mørke stil og sådan noget. Men jeg understreger, altså der er folk, der vil have den her film udelukkende på grund af den her voiceover. Personligt havde det sådan, at nogle gange, da han ævlede lidt for meget i den her voiceover, så tjekkede jeg bare sådan lidt ud, og nogle gange kom jeg også bare til at fnise lidt af den og sådan noget, så det er ikke fordi, det sådan var et stort problem for mig, men jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der tager helt af på filmen, bare på grund af den voiceover. Men igen, filmens stil lægger sig meget godt op af den tone, som voiceoveren i Ad Astra lægger. Altså, det her, det er sådan en søgende, drømmeagtig film. Den er sådan, den er ikke det der store spektakulære science fiction brag. Der er sådan mørke, intime, klaustrofobiske scener, og visuelt så bliver den her idé også understøttet. Altså der er sådan pulserende lys, der sådan fader ind og ud. Der er skud, der er ude af fokus. Der er sådan glemt fra fortiden, der bliver blandet med nutiden og sådan noget. Nogle gange kører der også en lydmontage i baggrund med sådan forskellige stemmer, der fra Brad Pitts fortid, der blander sig med hans fortællestemme og sådan noget. Hvis jeg skulle prøve at beskrive sådan filmen, hvordan den nogle gange føles, så føles den lidt som de der få minutter, man ligger på, når man ligger i sengen med hovedet på hovedpuden, altså lige før man falder i søvn. Det er sådan nogle gange den der stemning, der er over den her film. Så det her, det er altså ikke hardcore science fiction action brav. Det er ikke Interstellar. Det er ikke Gravity. Men hvad er det så? Jamen, det er sådan set meget simpelt, og instruktøren har også indrømmet det selv i interviews. Ad Astra er Apocalypse Now. Det her, det er Apocalypse Now in space. Altså, rejsen mod Neptun er af floden i Apocalypse Now. Brad Pitt, han er selvfølgelig Captain Willard, der har fået den her opgave og skal op af floden og konfrontere sin fortid og sådan noget, alt det her løjser. Og Tom Lee Jones' forsvundne far er så Colonel Walter E. Kurtz. Og der er simpelthen flere scener i Ad Astra, der ligger en til en op af scener fra Apocalypse Now. Jeg vil ovenkøbet gå så langt som til at påstå, at nogle gange så synes jeg musikken i den her film, i den her science fiction film, lød som jungletrummer. Og på et tidspunkt så hører man Brad Pitts voiceover, der snakker, som han jo gør i det meste af filmen. Og det er sådan noget med, at han siger, what did he find? Og det, han refererer selvfølgelig til faren på det her tidspunkt. Major McBride snakker om sin far. What did he find? Did it break him? Or was he already broken? Og ærligt talt, der er nogle af de replikker, som kommer fra den her voiceover, der også lyder som om, de kunne være taget direkte fra Martin Sheens fortællestemme i Apocalypse Now. Og jeg må sige, efter at have set filmen kun én gang, for jeg har jo lige været i biografen og set den, så kan jeg ikke helt beslutte mig til endnu, om jeg synes, det er en god idé. Altså at lave en science fiction film, der lægger sig op af Apocalypse Now. Den skal jeg lige gå og tænke lidt mere over. Den skal jeg lige prøve at tygge lidt på og se filmen en gang eller to til måske. Så det tør jeg ikke helt svare på endnu. En ting er jeg dog sikker på.
Jeg bryder mig ikke om science fiction film, der ikke gider at være science fiction film. Og det er noget af det, der generer mig allermest ved 2001 A Space Odyssey. Fordi Stanley Kubrick er fløjtende ligeglad med udforskningen af rummet og First Contact og bla bla bla. Og det er Ad Astra også. Det her er en film om en plaget mand, der må konfrontere sit fars spøgelse og hans legacy og alt det her haløjsa og sine egne dæmoner og sådan noget. Og det er det, filmen er interesseret i. Manden, følelserne, det psykologiske aspekt, det er det, den her film vil takle. Der er ingen interesse for søgen efter intelligent liv i rummet. Filmen er reelt fuldstændig ligeglad med resultatet af den mission, som Tommy Lee Jones bliver sendt ud på. Og filmen er faktisk også ligeglad med truslen fra den her The Search. Det er ikke sådan noget med, at det her handler om, at Brad Pitt skal redde verden. Sådan lidt ligesom Matthew McConaughey skal i Interstellar. Det er ikke den type historie. Altså, den der search og den her mission for at finde svaret på, hvad der sker der og stoppe det, det er bare en undskyldning for, at Brad Pitt han kan rejse ud i rummet og tænke på sin far. Og bare for at tage en anden ting, så gør filmen jo et stort nummer ud af det her tidsaspekt. Altså det her med, at vi skal skynde os afsted for at løse det her problem. Vi skal afsted nu, og bla bla bla. Og så skynder vi os at hoppe på rumskib og ræser afsted på en 79 dage lang tur ud i rummet. Så ret hurtigt går ballonen af det her tidsaspekt. Og det her deadline-aspekt, det forsvinder sådan også stille og roligt ud af filmen og har ikke nogen relevans alligevel. Så ærligt talt, hvis jeg skal være en lille smule grov, så kunne kernen i denne her historie lige så godt udspille sig i et køkken i en tilfældig by et eller andet sted på jorden. Jeg kunne forestille mig, at hele filmen kunne foregå i et køkken, hvor Brad Pitt han sad og tænkte på sin far, efter faren lige var blevet begravet. Så går han hjem og sidder sig i køkken, og så tænker han over det, og så kunne hele filmen foregå der. Det er en lille smule sat på spidsen, men det er altså ikke langt fra. Okay, fair nok, at Astra gider ikke at være en science fiction film, men det er jo reelt det, den er alligevel, så lad os lige takle de dele af filmen også. Allerede lige så får vi faktisk nogle gode science fiction elementer i spil her, fordi altså, vi kommer en tur til månen undervejs, og vi får sådan nogle meget sjove ting i den forbindelse. Der er bygget en kæmpe base på månen, og vi får også en fornemmelse af, at det er sådan en turistattraktion nu, og ikke bare sådan en unik turistattraktion. Det er bare sådan blevet rutine, så man får det her deprimerende view af, hvordan månen vil se ud, efter den havde mistet sin nyhedsværdi. Ovenkøbet undervejs, når vi render rundt på månen, fordi det er et stop videre i missionen for Brad Pitts karakter, så bliver der også en biljagt på månen. Og det synes jeg, det kan jeg ikke mindes, jeg har set før. Det er sgu en meget cool ting. Og vi kommer også forbi Mars, og vi kommer forbi andre steder ude i rummet og sådan noget, og det er alt sammen meget cool. Og egentlig så synes jeg også, den der idé om The Search er meget cool. Altså, jeg kommer øjeblikkeligt til at tænke på Beyond the Blue Event Horizon, den her anden bog i Gateway-serien af Frederick Pohl. Og der er sådan et aspekt, at nu vil jeg ikke ind i for mange detaljer, for ikke at spoile noget om den her film, men der er sådan et aspekt af den roman, der fik mig enormt meget til at tænke på den her film. Og det er en cool sci-fi-idé, det her med The Search, og hvad forsager det, altså noget der. Men altså, selvom filmen har alle de her interessante ting at lege med, så vil den altså bare meget hellere sidde og pille i Brad Pitts navle. Og det er jo altså også sådan, at den her film, den er ligeglad med videnskab og rumfart og sådan noget, og som konsekvens deraf, så er den propfyldt af fejl. Altså alt sådan noget med for eksempel forsyninger på de her lange rumture, brændstof, luft og sådan noget, det skal man ikke bekymre sig om. Altså, bare roligt, der er ingen i den her film, der kommer til at løbe tør for mad, vand eller strøm, fordi det er slet ikke relevant, det skal vi ikke bruge til noget, lige meget, der er nok af det hele. der er også nogle virkelig slemme fejl med hensyn til fysik i den her film. Igen, jeg kan ikke rigtig gå i detaljer på grund af spoilers, men der er altså tit, hvor jeg sidder og ser den her film og siger, okay, det kan simpelthen ikke lade sig gøre, det der. Det er noget sludder. Altså, hvor Michael Bay henne, det, selv han havde brokket sig over det der. Altså,
normalt generer den slags mig ikke. Altså, man kan jo sagtens sidde til Star Wars og sådan noget, og de ting kan jo heller ikke lade sig gøre og sådan noget. Men det er netop fordi den her film indikerer, at den vil tage så alvorligt, som den gerne vil, og så har den ikke styr på videnskaben. Så jeg forventer altså, at en film, der vil tage så alvorligt som den her, har et højere videnskabeligt niveau end Michael Bay, og det har den ikke. Den har nærmest lidt, der er lavere. Og det er ikke særlig fedt, synes jeg. Ej, hvis jeg skal prøve at kigge på bundlinjen her, så synes jeg altså, at den her film er spøjs. At Astro er en spøjs film. Den har $100 millioner budgettet, og den har Hollywood-stjernen, men selve historien, den fortæller, føles som om, den vil passe bedre i en af de der low-budget-film, der er skudt i en garage og kun har en mand på rollelisten. Og dem har vi jo rent faktisk haft en af her i kassen før. Man får virkelig den der vibe fra de der VOD science fiction film, som jeg tit bare leger, og så prøver at se, og så giver en chance. Og nogle gange så støder man i noget fedt, andre gange støder man i noget lort og sådan noget. Jeg har anmeldt en masse af dem i kassen her. Man får meget mere den vibe, end man får den der big budget Hollywood film vibe fra Ad Astra her. Det er en flot film, og den har mange interessante aspekter i sig. Men den er aldrig sjov. Altså, den er ikke underholdende. Den virker ikke, som om den er opsat på at underholde os som sådan. Den har et meget lille fokus, fordi den nærmest kun handler om Brad Pitts karakter og hans problemer. Og så er det er en mørk film, og det er sådan en film, der går og mukker hele tiden. Ærligt talt, så er det sådan en film, der føles mega nederen at se, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så er spørgsmålet selvfølgelig, skal man så se den? Ja, det synes jeg næsten, man skal, fordi altså, når Hollywood laver en $100 millioner science fiction film og smækker den op på et stort lærred, så er det alligevel værd at se på et eller andet plan. Man skal se den, ja, men vil man nyde at se den? Nej, det tror jeg faktisk ikke, de fleste vil. Når alt kommer til alt, hvem gider så være tvangsindlagt til terapi sammen med en astronaut, der har data issues? At Astra kan ses i de danske biografer i øjeblikket. Jeg så den naturligvis i 2D, så vidt jeg ved, er der ingen 3D-udgave i bifferne. Og den kommer naturligvis på DVD, Blu-ray og 4K-skive, formodentlig i slutningen af 2019, måske i starten af 2020. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder for filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.